Milonga foregår på den måde, at folk kommer ind for at danse argentinsk tango. Og der er mange forskellige milongaer i København, så folk vælger, hvad for en de synes bedst om. Og så kommer de de kommer for at danse og have en hyggelig aften og møde deres venner, deres tangovenner. Og så danser de med forskellige i løbet af en aften. Det vil sige, at vi har ikke en dansefærdig i argentinsk tango, men vi har et kram, når vi danser. Så vi krammer hinanden i 3 minutter. Man sige, vi har rigtig mange singler i miljøet, der går med danser. Og jeg tror, der er rigtig mange, der får, kan man sige, en erstatning for noget af det, man måske mangler i sit privatliv, ved at man kan få lov til at kramme op til 5-6 forskellige på en aften på et ganske intimt sæt.